I rækken af gamle tv-aviser er vi nået til 7. oktober 1983. En særlig dag i tv-avisens historie, det afslører Peter Olsen i sidste del af programmet. Og vi er tilbage i en tid, hvor tidspunktet kl. 19.30 var starten på aftenen, for så begyndte tv-avisen. Aften. Det er usikkert, om regeringen vil blive siddende, og vi har i den anledning løjet stemningen på Christiansborg. Egyptens udenrigsminister Boutros Ghali opfordrede i København i dag til, at EF-landene går aktivt ind i arbejdet med at skabe varig fred i Mellemøsten. Neil Kinnock, Labours ny leder, er måske det britiske arbejderpartis sidste chance for at blive alternativ til den konservative regering. Der laves masser af sort arbejde i Danmark, og de fleste danskere synes, det er i orden, siger en forsker. Forureningssagen omkring Superfos i Fredericia har fået de lokale myndigheder til at spille pingpong med anklagemyndigheden, det siger statsadvokaten. Forfatteren Kirsten Thorup debuterer nu som teaterdramatiker med et stykke om hjemmesygersker. Det uopføres på Teamteatret i Herning. Efter at regeringen i går overlevede dagsordenkrisen i Folketinget,